Dag. Det her, det er min første video med på dansk. Normalt så laver jeg det på engelsk, så jeg begynder at lave en dansk channel her også, så I kan følge med her. Så begynder jeg at lave spil med måske Minecraft og så Slender og Amnesia og alt muligt. Og jeg kommer til at lave med Mist of Pandaria og WoW. Nu vil jeg lige spille en BG, så I kan se min character. Nu har jeg ikke spillet WoW i rimelig lang tid, men jeg starter det op endnu igen. Jeg prøver at se, om jeg kan få lavet nogle arena-videoer. Se en gang, hvem står til at vinde. Vi har Dogs, og de har Hunger, og de har Workshop, okay. Sådan der. Dogs, det var lige med vinde. Vind. Jeg lægger rimelig meget i Wona optager. Jeg ved ikke lige, hvad der går galt. Jeg vil lige prøve at få lavet det. Hvem er det, der skyder efter mig? Jeg har Elite Gear på min Druid her. Jeg spiller Balance i Arena og 2K rating cirka i 3-3 og 2,4 i RPG. Jeg håber i hvert fald, I vil subscribe min channel, og så follow min channel, så uploader der snart flere videoer hertil. Med alt muligt forskelligt. Og nu skal jeg til at åbne. Løb for satan. Åh, løb. Vi har bare to glaive. Nu skal vi lige have plukket deres gate ned, og så går jeg ned og soler deres boss, og så har vi bare vundet. Bare roligt, jeg skal nok klare det. Horde Gate, den er halvvejs. Jeg går ud og nakker nogen imens. Hvis der er nogen, der tør at møde mig. Jeg er lidt af en prof. Skal lige op på min motorcykel i stedet for. Den er meget federe. Og da. Den er fed. Lad os gå ned en tur i workshop. Så jeg går og nakker ham der dreaden. Kom her, lille druid. Så kører vi. Nu må jeg ikke gå helt amok, hvis jeg ikke kan finde at nakke nogen. Nu har jeg ikke spillet WoW i lang tid. Så jeg prøver. Bare gå væk med jer. Nej! Jeg vil ikke dø. Eller hvad? Nå, det får jeg nok ikke lov til. Au. Gå væk med dig, Warrior. Sådan der. Stunnede jeg ham. Så healer vi. Sådan der, jeg har nakket shamanen. Nu er det Warriors tur. Jeg vil ikke dø. Yeah.
sådan, man kører. Bare se på mig, jeg er lidt pro. Hvorfor står der, man kan bruge sandstone? Det er, når man kan. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Okay, så kører vi videre. Vi skal nok have det druid. Lad os se. Øj, vi er inde. Jeg går bare nok og bosser. Lille boss. The boss. Numlock. Så jeg kan løbe uden at bruge mine hænder. Jeg stemme. Drej. Drej til venstre. Den drejer automatisk. Fordi jeg er professionel. Nu må jeg styre igen. Ui, der er en, der prøver at flygte fra mig. Nej! Alliance wins! Woo! Det er bare sådan, man gør jo. Nå, tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide min lille Ros, eller ikke Ros, en guld. Jeg håber, I kunne lide min Isle of Conquest, eller hvad det nu var for en. Nu kan jeg selvfølgelig ikke huske det. Nå. Men, jeg håber, I subscriber mig og ser med med min næste video. Og I må også godt lægge en comment og sige, hvad I synes om det.